Eller Albert, jeg er ordentligt sulten. Jeg har spist en kop nu. Så vi nok kan høre på drengene, så i dag der skal vi simpelthen spise 100 nuggets. Vi skal spise 100 nuggets. Altså hver? Altså til sammen. Okay. Lad os tage ud og lige vise jer. Fuck, 20 det er sauce. Åh, der er meget sauce. Fuck, for dumt. Fuck, jeg fodrer om det her. Vi skal til det, der skal der spises. Den her challenge skal vi kunne klare. Vi skal spise 100. Jeg kan sagtens klare det, men du aner ikke, hvor sulten jeg er. Det lukker måske nogle gange. Så vil vi lige en sove. Ja, ah, åbne en sove. Ja, okay, drenge, lad os lige smage på en. Jomfrubyden, er vi klar? Fuck, vi skal spise 100 af de her. Vi tager lidt, 20. Okay. Til hvad vi skal. Spejlet. Og hvis der ikke er 100, så må vi tage alle dine penge af. Vi må slå din mor ihjel. Hold det op. Så det gælder det også for dig, 20. Din mor ihjel er også for dig jo. Så alle vores mødre dør, hvis ikke vi spiser 100 nok. Er det hvem, der kan spise hurtigt? 3, 2, 1, kør! Fuck, man. Vi har husk på det. Fuck, hvor smager det godt. Jeg er ikke særlig sulten, og jeg har faktisk aldrig særlig godt kunne lide nuggets. Har du ikke? Vi tager 20 hver kasse. Holy fuck, man. Okay, hurtigt her. Der bliver fandme hurtigt med det her. Jeg tænker, hvis du var til tidsstop, så havde fucking været klar. Vi har da lavet den challenge, hvor vi spiser chili. Men det er bare mange til tidsstop på en gang. Men nu er det nuggets. Og vi ved altså, hvor nuggets kommer fra. Det er små kyllinger, der er blevet blendet. Er det mener du ikke? Det er det jo. Jeg har ikke alle sammen set den der video på Facebook. Tror det er USA, vel? Er det forskellige sovs, eller det samme? Det er faktisk den samme. Nå. Jeg er færdig med sovs. Nå. Hvor mange har jeg spist? Halvdelen. Jeg har spist 7. Jeg går for, at det her er noget challenge. Hvor mange kalorier er alle det her? Vi ser. I en hel kasse er der 1800 kalorier. Ældre en buk med mange kalorier af det her. Ja. Gutter, vi er rigtige vikinger, ikke? Jo. Og hvad er det vikinger gør? De fucking æder de nuggets. De æder uden bestik. Hvor? Gutter! Har vi ikke købt noget drik? Har du købt noget drik? Har du ikke købt? Ja. Har du ikke købt noget særligt med, jeg skulle jo? Nej! Jeg har en bøn ude i køleskabet. Kan du ikke tage noget vand med til os? Jeg er lige ved at prøve. Jeg også tage vand til mig. Så kan jeg slet ikke finde noget at spise. Det er sjovt, når man sidder og kigger på Anton, han sidder og tager det der. Han sidder og siger, jeg skal nok spise 100 penge. Og Anton, han bliver så altid. Jeg tager sig altid. Anton er den første, der går død. 100%. Er vi klar, 20? Er du klar? Du har ikke taget glas, men. Det ting jeg ikke lever. Nej. Sponsor. Okay, 20 har faktisk spist ret mange. Der er kun 6 tilbage. Der smider også rigtig meget. Anton, han er jo kæmpe til ham, der hedder Nugget, det er knuser. Ja. Hvis I går over til Anton i byen og siger, hvad så? Går du lige for 100 ned, så siger Anton. Det siger jeg da ikke lige nej til. Du giver dem gratis. Ja, vil du gøre det så? Vil du det? Og hvad nu, hvis vi kan vide, at din mor vil dø? Du vil stadig gøre det. Nej, jo. Okay, du vil gøre det. Okay, den næste gutter. Den næste må vi ikke spise med hænderne. Så ser vi, hvem der spiser den første, okay? Spise med hænderne. 3, 2, 1, nu! Det var mig. Det var mig. Jeg ved det ikke. Det var fandme tæt på. Lad os lige gøre den der read over mig. Skriv i kommentaren, hvem der var hurtigst. Ja. Hvem har taget min nuggetsen? Er det dig, det var Anton? Prøv at kigge i bjerg, Anton, han lever. Hvad laver han? Anton, er du kun med? Det er sjovt, han. Så Anton, skal vi fylde video? Så siger han, ej, det har jeg ikke helt lyst til. Så siger vi skal spise chicken nuggets. Og så tror jeg så godt lige, at vi lige kan filme den video der. Du er her kun for nuggets. Hvad skal jeg sige? Jeg kan godt lide nuggets. Hvor mange har du spist nu, Anton? Der mangler en. Så er der 80 tilbage. Jeg skal ikke spise alle. Jeg er åben ny. Ej, det er en helt ny for mig selv. Er du ved at blive mæt? Ja. Jeg mener, vi skal igennem det her. Jeg kan snart ikke med Albert. Mener du? Ej, mener jeg ikke. Okay, okay. Du må ikke gøre mig så bange nu. Jeg må blive godt til en pause, når jeg er foran. Hvad siger du? Kan du sige det der igen? Hvad siger jeg? Jeg må godt lige tage en lille pause. Altså, du sidder lige og slapper lidt af, mens vi lige kører. Ja, altså, du tager en pause. Okay. Det er godt nærmest. Ej, det er fucking værd. Fandme lækkert, men bare vi kom her over for chicken, det er også ikke smalt. Tror ikke, der er noget, der er bedre end chicken nuggets her. Nej, det er fandme også. Føler det smager lidt dårligt. Jeg kan snart ikke mere. Det er som han siger, 100 det bare er. Så er det 100 chicken nuggets. Hvorfor er det, det ser de lidt tøj? Nej, du kan ikke sidde der. Nej. Altså, er du med? Vi skal spise 30 hver. Der er faktisk mere. 33 hver. Du skal jo tænke på. Nej. Hvad er det, vi skal tænke på? Jeg skal ikke lige gøre noget til spil. Det er jo penge. Det er gratis mad. Det er jo det, så er du nødt til at spille. Så nu spiser vi igennem her. Ja, det er jo noget med, at du ikke får så meget mad hjemme. Så. Det giver ikke så godt for tiden, når jeg skralder, mand. Gør det ikke det? Ja, det ved jeg sgu da godt. Jeg sveder så meget, jeg er nødt til at sætte den af. Ej, hvor er jeg mæt? Jeg er virkelig også mæt nu, faktisk. Gutter, vi er halvvejs nu. Vi skal. Vi vil gerne have, at vores mødre dør, hva? Nej. Så derfor tager vi os sammen nu. Jeg skal kaste op. Hvorfor skal du sidde med det der energidrik-lort? Ja. Hvor meget har du spist, Nans? Jeg har spist 26. Hvad siger du derovre, Anton? Men jeg gør det her for min mor og kun for min mor. Ej, jeg skal lyde. Nej, lad være. Ej, vi spiser bare videre. Hvad fuck mener? 20! Anton! Vi har sagt, du skal lade være med at spise så hurtigt! Du vil dykke noget ud, Anton! Skal jeg lige gå ud og kigge til ham? Anton! Fuck, laver du, mand? Kom ind og spise videre. Føj for helvede. Jeg er altså oppe på 29 nu. 29? Shit. Jeg ved ikke, hvor mange er oppe på.
Vi har tre kasser tilbage. Anton har en helt fyldt kasse tilbage. Jeg har også spist en hel kasse. Jeg lover, det hjælper at skylde med dem. Hvad laver du? Hvad laver du? Lad være! Nå, fem tilbage. Hold nu kæft. Nej, lad det være! Jeg mangler kun to. Det er jo din kasse, der skal spises. Hvad? Nej, hold nu kæft. Der er 50 nu i den der nu. Jeg har tre her. Ja. Kan man ringe til en ven? Hvad mener du? Kan man ringe til en ven? Anton, du kan altid ringe til en ven. Ja, jeg har også en ven, vi kan ringe til. Kunne man godt snyde? Nej, hvad? Eller hvad, jeg kan ikke mere. Jeg kan heller ikke mere. Nej, jeg kan ikke mere. Mener du? Ja. Det er det, vi sagde, du spiser for hurtigt jo. Ja. Det gjorde du. Bare ikke ud nu, gutter. Vi spiser 100. Nej, men vi skal nok sidde og vente på, at du er færdig, Albert. Ja, ja. Bare, kom nu. Fuck off, man. Han kunne det med dig, Albert. Jeg fucking hader jer, man. Okay, gutter. Look at this, motherfuckers. Ej. Det er fandme ulækkert. Ej, ej, det er det. Du den er også tom. Ej, gutter, I er nødt til at hjælpe mig, jeg kan ikke. Gutter, kom nu, jeg begynder at snyde. Ja, jeg begynder at kaste op. Du skal selv klikke mig ud. Jeg kan ikke spise noget. Nej, der er faktisk omkring 20 til mig. Drej, prøv, jeg kan ikke spise det selv. I er nødt til at hjælpe. Vi er alle sammen på her. Og det er der, man får jer igen. Det her, det er et samarbejde, hvor vi skal spise 100 sammen. Normalt sidder man to mennesker og spiser 100 sammen. Ja, men du har også spist meget mindre end os. Vi hjælper, men jeg tror, vi er nødt til at ringe til. Nu skal ringe til mig, men det går det ikke. Hey, hey, Max, det er Ørlig. Hvad så? Tænk på, om du ikke har lyst til at komme og hjælpe os med at spise nogle kylling nuggets. Jeg vil lige kalde og bøjse den med. Åh, kan jeg bare spise, Emilia? Ja, det er Jesus. Åh, drenge, hvad så? Ja, tak. Nuggets, chicken, nuggets. Drenge, I skal spise. Hjælp os lige. Der er sovs her. Tænder. Spis sovs. Spis vores. Oh. Hvad fuck mener du, Mester Kredit? Vi har ikke set dig i flere år, så lige vil du om. Jeg har jo været ude og opleve Danmark. Nå, no, okay. Har du nogensinde hørt om, jamen, jeg har set alle sider af Danmark, både inde i og udenpå. Det ser jo ikke lige ud. Kom så, mand, lad mig se at lave ty tjep. Du laver sådan en kamprobe. Men gutter, er det ikke meningen, at den skal finde? Den blinker ikke på den anden side før. Mener du det? Det var så godt. Okay. Det må du ikke sige. Prøv at høre, der er tre tilbage nu. Der er en tilbage. Tak for hjælpen, gutter. Hvad siger du, Mr. Krebs? Har jeg ikke flere nuggets? Jo, jeg spyttede faktisk nogen ud her. Nej. Ej, Krebs. Bare tag dem, Krebs. Må jeg godt få dem? Vi ses, Krebs. Ja. Så fik vi satme spist 100 nuggets, hva'? 100.000 likes spiser vi 200 nuggets næste gang. 100.000 likes? Ja, 100.000 likes for 100 nuggets. Kan man overhovedet få det? Okay, 100.000 likes, og vi spiser 200 nuggets. Og 200.000 likes, og vi spiser 1.000 nuggets. Ja. Og et like, så spiser Albert 20 nuggets selv. Det er bare sådan random. Men i hvert fald, vi fik spist nuggets. Det gjorde vi. Det var godt. Det var vi kunne fodre Anton lidt. Har du fået det bedre? Ja, jeg har fået det bedre. Den er det i hvert fald. Husk at smide over et stort like, hvis I vil have flere channels. Vi ses bare derude. Jeg skal også ud og lige brække mig, det smagte. Ja, det skal jeg også. Vi ses. Og... Jeg kommer igen.